Så er der den her særlige ting omkring kaskoforsikring og en afgift på det af lystfartøjer. Jeg synes, at vi har hørt meget sniksnak fra den her talerstol i dag. Vi har hørt sniksnak om, at Lyngby Radio, som er sådan en nødradio, der benyttes af sejlende, har brug for 37 milliarder kroner, som TDC nu skal have for at drive Lyngby Radio. Og det mener man, at man roligt kan pålægge lystbådene, fordi man hævder, at de står for 60% af redningsudrykningerne i Danmark. Det er ikke tilfældet ifølge al den sagkundskab, som vi har kunnet komme i nærheden af. Og det kan man jo også sige sig selv. Altså hvis man ser på de danske lystbåde sejlere, så synes jeg, det er oplagt, at det ikke er dem, der udgør så stor en del af de havulykker, der er i Danmark, at de står for 60% af redningsaktionerne. Tag blot grupper som folk, der sejler i jolle, folk, der surfer, tyskere, der er på ferie ved Vesterhavet og driver ud på en gummimadras, en luftmadras, fritidsfiskere, erhvervsfiskere, erhvervsfartøjer, udenlandske lystsejlere. Alt sammen er det grupper, som ikke betaler den her afgift, og som naturligvis udgør meget mere end 40% af udrykningerne, redningsudrykningerne, redningsoperationerne i Danmark. Det siger sig selv. Så er der det andet element, som handler om, at man lad os lege, at vi ikke stiller spørgsmålstegn ved tallet omkring de 60%, så siger man, at lystbådene skal betale de 37 millioner kroner, som det koster at videreføre Lyngby Radio. Ingen har kunnet svare i løbet af den her forholdsvis lange debat på, hvorfor man ikke bare kan tage de 37 millioner kroner fra de 115 millioner kroner, som lystbådejerne i forvejen betaler i afgift. Ingen har kunnet svare på, hvad de 115 millioner kroner bruges på, andet end at de bare puttes i statskassen. Hvis det er sådan, man skal retfærdiggøre opkrævningen af 37 millioner kroner med henvisning til, at det betaler en eller anden form for brugergebyr for redningsaktioner, hvordan retfærdiggør man så de 115 millioner, som opkræves allerede i dag? Dem kan man jo ikke retfærdiggøre, for de går bare lige i statskassen, og derfor kunne man lige så godt have taget af dem til at finansiere Lyngby Radio fremover. Liberal Alliance stemmer nej til det her lovforslag.